Er du klar, Simon? Godt. Så får vi lige startet på tiden, og jeg tænker egentlig for jer deltager, jeg stiller mig lige herude, når der er 5 sekunder tilbage eller et eller andet, så ved I det, at det er ved at være tid. Er vi klar til at starte tiden? Siig, værsgo. Sådan der, god timing.